goddag igen. God lørdag eftermiddag, god lørdag. Jeg vil lige teste mit JVC. Nu står jeg og savler ned på skærmen der. 30 grader varm i lejlighed. Åh, det er det her min nye JVC-kamera. Jeg har lige taget et... Jeg vil lige teste på skærmen der, som jeg optog før. Jeg har lige taget mig et glas appelsinvand. Men det her JVC-kamera, det er ikke særlig godt, når man sådan render rundt. Og i hånden her, det laver vist en masse støj, når man bevæger. Yes, men det kan altså ikke noget andet. Jeg kan lukke skærmen sådan her. Og den optager stadigvæk. Jeg tænkte på, den har kørt langt over en time. Den her, jeg kan sådan noget gratis spilmaskine. Det er ikke rigtig penge. Jeg har bare lige testet på, som jeg optog før skærmen. Hvordan kvaliteten er på den her. Den har kørt over en time. Og det er jo, jeg startede med 1000. Jeg kører med 20, det vil sige 2000, altså kun 100 spin. Men jeg er altså ikke løbet tør for penge nu. Jeg ved, om jeg kan stille på den her. Yes. Det var den så lidt nemmere at stille på mit... Se, den her, den kan ikke rigtig justeres til højre her. Eller hvad? Nej, det kan den ikke. Den kan justeres op og ned. Yes, det var bare lige stå sådan lidt. Det er bare sådan for sjov skyld. Yes. Det vil ikke rigtig løbe tør for penge. Det er selvfølgelig godt nok, hvis man spiller. Jeg vil bare lige se kvaliteten på det her. Ja, det ved jeg godt, den er skæv, men jeg kan altså ikke få den ned her. Jo, den kom lidt. Står ikke rigtig noget med hvor lang tid batteritid der er tilbage og sådan noget, står der ikke. Så yes, men den her er meget sjov. Nej, der står pengene hernede, det er slet ikke sikkert man kan se det. Det kan godt være at man skulle det skulle sådan tættere på. Jeg tror godt, man kan se det. Nej, der står 1500. Og det er indsats 20, det vil altså sige 100 spænd, det er altså 2000. Så jeg har altså været nede på under 1000 mange gange. Og nu er det altså sådan nogle demopenge. Den har i hvert fald kørt snart halvanden, to timer. Jeg startede på 1000, og så med 20 kroner. Kun 50 spænd, det kan man altså tabe på 2 minutter. Men den er altså kørt snart 2 timer, tror jeg. Eller langt over 1 time. Nej, der er gevinst på både højre og venstre. Godt, man kan dukke. Nej, dukke oven. Udbetalinger, den giver 255, men det er både højre og venstre. Så den grønne, der giver mest. Og så er der sådan en expanded wild symbol. Nu har jeg slik i munden også. Jeg taler så ikke så tydeligt i forvejen, så...
Jeg sidder med slik i munden nu og snakker her. Og smasker Schweiz-symbolet kan vises hvor som helst på hjul 2, 3, 4. Enten på alle eller nogle af hjulene. Når et Schweiz-symbol eller symbolet viser, eksploderer de og dækker hele hjulet, som de er på. Selvom vejen ikke er en del af et gevinstgivningsvis. Godt spørgsmål, jeg har altså slik i munden, så smasker der. Så er jackpot, den har jeg aldrig fået. Ja, alle symboler betales fra venstre mod højre på den anden fra starten end yderst. Ja. Jeg mener altså, der er gevinst også fra højre til venstre og venstre til højre. Men hvis en spilmaskine endelig giver sådan lidt, man føler, den giver godt. Se, der giver altså også den vej her. Se, der er 70 kroner, kan vi så sige. Der er altså kun 3 spil, det er altså få 10 sekunder. Ja, se. Der giver altså også den vej, giver også den anden vej. Hvis der er noget igennem hele linjen, så får man både den ene og den anden vej. Til 278. Hov, hvor er der mere? 308-400, det er altså kun 20 spænd. 20 spænd, det er altså... Det er jo lidt over en minut eller sådan noget. Det er under en minut. Jamen altså, skal man så ikke sidde og spille 20 kroner per spænd, for det er altså... Kan jeg tabe 1000 kroner på 5 minutter? Så nu er jeg på 1710 igen der. Yes, jeg sidder og spiser slik og smasker og alt muligt. Men der, jeg tror, der er 300-400 spilmaskiner på den der 888 casino. Det er ikke noget, jeg laver reklame. Det er selvfølgelig ikke godt at spille, at spilmaskiner bruger rigtig penge. De penge, man sætter ind, må man anse som tak. Der står ikke noget med batterilevetid på skærmen. Der står kun meget tiden optaget 9 minutter nu. Og så står der en rød, der står Record RIC. Står der left og right, det må være højre. Left og right sound. Men batterilevetid kan man ikke se. Jeg hører noget, der smasker og savler, så det er mig, der sidder og æder. Jeg har heller ikke, spiser ikke mere slik nu. Jeg har 100 mere, så er jeg på 1600.
har 3-4 tænder, som er skadet, så det er også derfor, min lyd i min mund er jo også anderledes, end da jeg startede på YouTube 5 år siden. Der havde jeg jo ikke så mange knækkede tænder. Og jeg tror også, jeg har sådan lidt talefejl. Jeg lisper sådan lidt, lille smule, når jeg skal sige ost. Det kan jeg ikke engang sige. Ost. Jeg lisper, taler ikke helt tydeligt. Og der er ikke, hvis jeg har slik i munden. Eller mad i munden. Nej, nu er jeg inde på 1440 her. Og indsatsen er 20. Der er altså kun... det er 70 spænd. 50 spænd, det er 1000 kroner. Det kan man altså gøre på 2 minutter. Jeg skal bare lige køre 10 spænd, så der er altså 200. Så det holder ikke lang tid. Hvis man sætter 5.000 ind, og så sidder og begynder at køre med 10 kroner på spænd, eller 20 kroner, så kan man altså tabe det på en aften, så det vil jeg altså ikke gøre. Så skulle det være en dag, jeg er fuld. Jeg sætter til at køre på 100 kroner per spænd, eller sådan noget åndssvagt. Men det kunne man godt livestreame på YouTube, og sidde og spille det her. Jeg bare får 1 krone, der er rigtigt, så sidder jeg og drikker nogle øl, og så sidder jeg og chatter med en subscriber. Det passer sig selv. Se, der kommer sådan en stor en. Jeg fik også 1000 kroner. Altså, det er 400 kroner, skal 500. Det er altså ikke mere end 25. Det er 25 spænd. Men det er jo noget, lige tager tanken op på 1750. Nu fik jeg lige 130 mere. Men det er altså kørt vildt lang tid. Og langt over en time. Nej, folk der spiller og spiller, jeg ved godt, 50 spænd er ikke særlig meget på sådan en enkelt spil. Drejer jo lynhurtigt. Jeg kan hente et stopur, jeg har der stopur, jeg kan lige prøve at se, hvor mange spænd du laver på min ude. Stopur. Jeg ved bare ikke lige, hvor det er røget hen nu. Det ligger nede i skuffen her. Det fandt lidt gulvet eller andet. Jeg har i hvert fald brugt det også her. Jeg ved ikke, hvor det er. Det kan være, det ligger bag min, kommode her. Min lejlighed er 30 grader varm, så... Men den vil ikke løbe tør for penge. Det vil den ikke. Yes, nu er jeg færdig med det der slik. Nej, det kan være, at den optager en lille smule tydeligere på min skærm. Men nu har jeg så ikke, jeg har ikke skruet mine patienter ned her, så der er sådan lidt baggrundslys. Det er sådan set bare en test, så jeg kan godt tænke mig at se, hvordan den optager på min skærm, hvordan lyden er. Nej, jeg ved ikke, hvor det åndssvage stopur er henne. Men jeg kan
prøver jeg mit vækkeur skifter til 0. Det gør nu. 1. 2. Ja, jeg står på 15.04 i vækkeur. 3. 4. 5. Spænd. Seks, syv, otte, ni, ti, 11. 11, okay, så meget. 11, 10, 11 spænd. Tak for det, ikke sætter 260. Ja, mellem 10 og 12 spænd. Eller lidt mere, du går ind på, hvor meget man vinder. Klart, så er længere tid nu, når den regner nu op på 1834. Men det er altså stadig under 100 spænd. Altså, jeg er ikke tør at gøre det der. Jeg vil sat 2.000 ind. Så vil jeg ikke sætte 20 kroner, der er altså kun 100 spænd. Ja, hvis man er uheldig, så har man altså tabt det på 5 minutter eller sådan noget. Eller få ret hurtigt. Nå, det går passe 12 spænd. Sætter 200, det er lige 10 spænd. Med gevinster og det hele, det er nok sådan 12 spænd. Det er jo 60 sekunder, det er så 5 sekunder per spænd i snit. Og hvis der er nogle præmier. Mellem 3 og 6 sekunder. Jeg tror omkring sådan 12 spænd minutter kører den der. Men det er så også 200 kroner på en minut, man kan tabe. Ja, hvis man ikke vinder noget. 500 kroner på 3 minutter, så det gider jeg altså ikke. Så. Det ved jeg ikke. Hvis jeg sætter 5.000 kroner ind på det spilleromsmag, så er det altså ikke for at tjene penge, jeg gør det. Men jeg er jo stadig overskud på det, jeg startede med 1.000. Jeg er ikke under 1.000. Jeg har været under 1.000 et par gange der. Yes, det er simpelthen bare en test. Jeg vil simpelthen bare lægge mig i min seng. Og så klip på det her. Kunne ikke godt folde skærmen sammen, kan det vil jeg ikke gøre. Jeg vil tage mine normale briller på. Jeg ligger her i 30 grader varm lejlighed. Jeg ligger og koger her. Ej, der skærmen er næsten 1,5 meter væk. 1,20 meter. Så skal jeg have mine normale briller på. Jeg stiger lidt fedt. Så vil jeg gå ud og tage mig et chat. Jeg har faktisk Cola Zero. Yes, jeg vil gå ud og tage mig et glas Coca-Cola Zero.